Nå, men apropos omskæring. Jeg fik en idé her, for jeg er sådan en, der får mange idéer, og der er absolut risiko for, at der er en mere en enkelt dårlig imellem. Jeg tænker på sådan noget kampagne for omskæring, så er der sådan en oplagt idé. Jeg synes selv, den er oplagt. Det er ikke pas, at jeg er den eneste, der har fået den idé, så er jeg jo genial. Så det er nok mest sandsynligt, at der er mange andre, der har fået den idé, og synes, den er elendig. Men jeg var nødt til at pitche den, jo, fordi så må jeg bare lide den tår, der ligner en røv med ører, hvis det er, at det er en meget dårlig idé. Men kan, altså, den der gamle sangleg, Åh, Boogie Woogie, kan I huske den? Okay, nå, det er 40 år siden, at jeg legede den i folkeskolen, altså jeg er blevet gammel efter den, ikke? Så kommer vi bare til at tænke på det, at så tager vi forhuden frem, så tager vi forhuden tilbage, så tager vi frem, og så ryster vi den lidt, og ja. Jeg tænker, hvis der er nogen for kontakt her i Danmark, så kan de jo arbejde med idéen. De gør også mange skøre ting i forvejen. De går rundt i de der peniskostymer, de der oppuslige, har I set dem? Er der forhud på dem egentlig? Nå, på den måde. Ej, der er forhud jo, men nå, men med de ord, der vil jeg bare lige indlede med at hente opmærksomheden på borgerforslag.dk. Få nu skrevet under, hvis I ikke har fået det gjort. Opfordre nogle venner til at gøre det. Vi har faktisk en entreprenant mand siddende herovre i hjørnet, der hedder Ole. Flot fyr med jakkesæt og briller, og han har taget nogle formularer med, som man kan underskrive her i aften, hvis man ikke lige har fået det gjort. Vi er på lidt over 35.000 nu, ud af de 50, vi skal have. Og jeg har faktisk været nervøs fra starten af, om vi når det. Og det er faktisk stadigvæk. Det er som om, at det er lidt svært at få folk til at... Altså, de kan godt have en mening om religion i det her land, men rent faktisk at agere på det, der kan det altså godt være en lang sejkamp op ad bakke. Og det vil være utrolig ærgerligt, hvis ikke vi nåede de 50.000. Så jeg tror, vi alle sammen, altså alle os, der er engageret i det i hvert fald, er nødt til at blive ved med at være ret ops på, at vi skal nå de 50.000. Det er ikke bare noget, der kommer af sig selv. Og de sidste 15.000 bliver de sværeste. Og med de ord, der vil jeg bare byde velkommen til Gudløs Torsdag nummer 10 i rækken. Velkommen. Dejligt at se så mange. Vi har et tætpakket program. Vi har Morten Varme, der kommer og holder et foredrag, der hedder En Gud Mindre End Dig, tror jeg det hedder. Det kan vi godt gøre, ja. Noget af den stil. Det kommer han jo selv nærmere ind på. Og så har vi Abdul Wahid Petersen, som forhåbentlig kommer. Han er ikke kommet endnu, jeg har skrevet med ham. Og ikke lige hørt frem, så det er lidt spændende. Men jeg vil godt lige indlede med at sige nogle ting fra min egen lille verden. Som nogle af jer ved, så kommer jeg jo fra Jehovas Vidner, og vi har jo før haft islam-quiz her på stedet, så kunne man lave en Jehovas Vidner-quiz, det er måske lidt kedeligt, men så kunne man lave en onani-quiz, fordi de er meget specifikke omkring onani i Jehovas Vidner. Det kan godt være, at de har nogle kontante meninger om den slags inde i islam, på islamsvar.dk, men der er også nogle gummiparagrafer, som vi har fået undersvaret nogle gange. Det er der ikke hos Jehovas Vidner. Der er blevet lægget en video, som så har ligget på YouTube, som er sådan en velkomstvideo til Betelhjemmet i New York. Eller nu er det ikke i New York længere, nu er de flyttet det ud fra New York. Og der får den nyankomne bror eller søster, som jo i forvejen er et utroligt godt eksempel inden for Jehovas Vidner. Sådan en lille pep-talk om, hvordan man nu skal leve sit liv, når man er på Betel. Blandt andet holde sig ren og ubesmittet på alle måder. Og jeg vil anbefale at gå ind og se det. Man kan ikke se selve videoen længere, fordi den er blevet pillet ned, sikkert ophavsmæssigt i grunden. Man kan gå ind og søge på Pillowgate.
Og der sidder en gut så og piller den fra hinanden og kommenterer den. Men man ser faktisk også klippene fra videoen. Så hvis man ved selvsyn vil se, hvor gakkelak det er i vagtårnsselskabets verden, der er vi altså virkelig inde i Twilight Zone, det må man sige. Så der kunne man lave en lille onanikvist. For eksempel, hvis man nu ligger og sover, og har en pude mellem benene, eller et tæppe, og ligger og gnubber sig lidt. Uanset om man så når frem til klimaks eller ej, er der så tale om onani? Nej. Der er ikke tale om onani. Hvor mange er på nej-siden, sådan siger jeg? Klar? Ja. Og I andre mener, at det er onani? Eller, I mener, at Jehovas vidner mener, at det er onani, ja. Ja, det er onani. Det er det. Man skal tænke over, hvordan man indretter sig på alle mulige måder for at holde sit legeme ubesmittet. Og derfor anbefaler man faktisk fra Bilhjemmets side deres velkomsttale i en flot HD-kvalitetsvideo at informere alle nytilkommende. Der bor 1000 på det Bilhjem i New York. Og så er der jo også her i Danmark, har vi jo nogle oppe i Holbæk og sådan noget. Ja, at det er en af de ting, man ligesom skal vide. Altså, jeg ved ikke, hvor stor skandalen har været på Bilhjem før. Altså, vi har simpelthen haft så mange problemer med det der med folk, der ligger med puder imellem benene, og de har kommet og fortalt os om det, deres dårlige samvittighed. Altså, lad være med at ligge med en pude mellem benene. Det er ligesom en af de første råd, man får, når man kommer på Bilhjem i New York. Man får også at vide, der er et andet tænkt eksempel. Jeg har aldrig selv hørt om det. Der er måske nogle mere onanikyndige herinde, der kan fortælle mig om det bagefter. Hvis nu en bror, altså en mand, går rundt i noget tøj, og har nogle meget, meget stramme underbindeklæder på, og de stimulerer altså hans kønsdele i en grad, sådan så han muligvis opnår orgasme. Det er ikke sikkert. Det er det jo aldrig med onani. Hvis man er en dårlig analist, hvad er det? Ja, ja, det er gudløst torsdag. Du går rundt med de her meget stramme shorts på, og på den måde bliver dine kønsorganer altså pirret på en eller anden led. Er det onani? Hvad siger det kønlige? Yes, det er onani. Fordi man skal jo, som sagt, passe på, hvordan man indretter sig. Så det er bedst at købe nogle løse underbindeklæder. Så man ikke kommer i den situation. Vi tager lige et tredje eksempel. En mand ligger og sover. Altså, vi er enige, man er bevidstløs, når man sover. Ikke? Han har måske en erotisk drøm, det er ikke til at sige, men der sker i hvert fald det, mens han sover, at han ejakulerer. Er det onani? Hvad siger vi? Jeg vil ikke tage det ord i min mund. Nej, de er jo ikke umenneskelige. Det er ikke onani. Men. Altså, det er the party er ikke begyndt af den grund. Altså, der er ikke nogen smuthuller. I det tilfælde, det er sket, så gør man nok klogt i at overveje dels, hvordan man har ligget selvfølgelig om natten. Hvad for en stilling, man ligger og sover i. Men man bør også overveje, om man har haft nogle urene tanker, inden man lagde sig til at sove. For det kan jo være en medvirkende faktor til. Ja.
der er ikke rigtig nogen udvej. Det der ligesom er, der er altid en grund til at føle sig skyldig. Det er sandsynligvis dig, der har gjort noget forkert, hvis du har ejakuleret. Sådan er det. Der er ikke noget med sædeproduktion af den slags at gøre, og biologi. Så er der lige en parentes, og det er også lidt noget at gøre med det, vi kommer ind på bagefter. Eller lidt senere, når Anders han kommer på scenen. Man skal ikke gå med stramme bukser, hvis man er en bror. Fordi det er ligesom moden, der dikterer stramt tøj. Og den er jo præget af homoseksuelle. Og homoseksuelle går tit i stramt tøj. Samtidig så er det noget med, at homoseksuelle prøver på at klæde sig, så de ligner en fra det andet køn. Og hvis man altså har taget et par meget, meget stramme bukser på, sådan, så der hænger en testikel på hver side, og jeg ved ikke, om man skjuler sit køn på den måde. Men det, sådan er det ikke i deres logik. Men hovedsagen her er, at man skal ikke som heteroseksuel gå homoseksuel klædt. Fordi på den måde, så kan de homoseksuelle jo fornemme ved, ligesom at blende ind sammen med alle dem, der er normale. I kan selv se det, de siger det. De siger det, og de citerer fra Vagtårnet tilbage til 1960'erne. Altså, så, ja, det var et lille indblik i min spændende verden, min spændende baggrund. Så kan I jo så beslutte jer selv for, om I synes, at det er trist, I ikke selv har været der. Det gør i hvert fald onani mere spændende, sådan lidt mere rock'n'roll, ikke? Oprør mod Gud hver gang. Jeg har ikke så mange nyheder fra den ateistiske scene. Jeg vil bare sige, at jeg nævnte jo sidst, at man i Egypten arbejder på at gøre ateisme ulovligt. Mere ulovligt, end det allerede er. Du skal straffes rigtig, rigtig hårdt efter deres blasfemiparagraf. Og der er ikke noget nyt på den front, andet end at deres præsident dernede, Isi, han er jo blevet, eller Sisi, hvad hedder det? De er sgu ikke så geniale med deres navn dernede. Altså, Sisi hedder han. Al-Sisi. Ja. Han er blevet genvalgt. Så det er jo nok det, der kommer. Og siden vi snakkede sammen sidst, der var der, jeg ved ikke om jeg har set en video med en ung ateist, der er blevet inviteret ind til en debat i tv. Kun for at blive svinet til. Altså, han er en sød ung mand, som sidder pænt og fortæller, at han mener, at religion, det er ikke det, der giver det bedste svar på livet, og det er videnskaben og sådan ting. Og han bliver jo svinet til, dels af studieverden, som slet ikke kan forstå, at han kommer ind og kan finde på at sidde og sige den slags. Altså, han har selv inviteret ham for helvede. Jeg ved ikke, hvad han havde regnet med. Og den forstående imam, han siger, kære unge mand, du har psykiske problemer, du er simpelthen nødt til at tage noget behandling, fordi den tilstand, du er i, den er usund, ikke? Og det kan vi selvfølgelig heller ikke. Det ser ikke godt ud. Altså, lad os bare sige det. Og jeg har tænkt mig, jeg følger det hele tiden. Jeg prøver at se, om jeg også kan finde nogle. Det er svært at finde ud af, hvad der lige er sket på den politiske scene i Egypten i forgårs. Det synes jeg i hvert fald er en lille smule svært. Så der har jeg tænkt mig at følge. Og jeg tror, det ender med, at vi skal foran ambassaden og stå og søge nogle Kim Larsen-sange på et tidspunkt. Det har jeg i hvert fald besluttet på. Og ja, Lars Aslan, han er jo frisk på en lille tur derned, hvis den er. Altså, han gør det jo tit. Det, han har gjort det til sin mærke at tage sådan nogle steder hen. Så vi har tænkt os at følge det der rigtig, rigtig tæt, for jeg synes, det er en ret alvorlig situation. Med de ord, så synes jeg, vi skal gå videre til aftens første indslag. Og det er Morten Warming fra Københavns Universitet, som vil holde et dejligt foredrag om ateisme og slige sager. Så giv ham en stor hånd. Sådan, naturlig størrelse. Yes. Jamen, god aften og mange tak for, at I måtte komme, og jeg er glad for at være her.
Jeg er ikke særlig glad for at komme efter onani, og det kan jo ikke undgå at blive andet end kedeligere. Men jeg kom dog til at tænke på, at det jo ikke kun Jehovas vidner, som har problemer med seksueldriften. For nylig har jeg læst en del af de anekdoter, der er samlet under sådan en overskrift, der hedder Ørkenfædrene. Og det er altså de mennesker, som drog ud i ørken for at, ja, for at prøve at leve et rent og sundt og kønsfrit liv i den syriske ørken i 4. og 5. århundrede. Og der er blandt andet, der er mange gode anekdoter, men der er så også den gode anekdote om den unge mand, der har besluttet sig at finder sig en ældre eneboer, som nu så ikke så længere bliver eneboer, fordi den unge mand slutter sig til ham, og skal så lære at leve på den her måde. Og så efter 2-3 dage, så den unge mand, han ser jo ikke andet end kvindelig kønsdel danse foran sit hoved, når han både er vågen og når han er... Så siger han til den ældre mand der, som har været i gang i 20-30 år, siger, det bliver nemmere efterhånden, ikke? Altså, nej, siger nogen. Jeg har oplevet, det bliver sværere dag for dag. Så der er vi. Altså, det er simpelthen ganske vanskeligt. Nej. Men det, jeg havde tænkt mig, jeg blev spurgt faktisk på, fordi jeg er religionssociolog, om jeg vil sige noget om ateisme i moderne tid og sådan noget, men fordi jeg i øjeblikket arbejder vældig meget med oldtiden, så havde jeg mere lyst til at tale om oldtiden. Og det var ud fra det der argument, som blev nævnt som titel på mit foredrag, nemlig, altså det, der hedder, jeg tror kun på én Gud mindre, end du gør. Det har altid forekommet mig at være det bedste og mest prægnante argument for, hvad skal vi sige, vantro eller gudløshed, at de allerfleste af os har i hvert fald 100-200, måske 200-300.000 guder, vi ikke tror på. Og det gælder alle, også Københavns biskop. Han tror heller ikke på cirka 100-200-300.000 guder. Det er kun én flere end mig, han tror på. Ikke? Altså, det forekommer mig at være en temmelig prægnant udsagn og en temmelig prægnant argument. Vigtig. Tung. Tak. Og tak fordi du spørger, og undskyld, hvis jeg taler universitet. Jeg kan godt lade være. Jeg baserer mig på en bog, der er kommet for ikke så lang tid siden, som hedder Battling the Gods, og som er en oversigt over ateistiske holdninger i oldtiden, i den græske oldtid. Grunden til, at det altid er den græske oldtid, det er selvfølgelig, at vi har en frygtelig masse kilder derfra. Og der var ret mange tænkere, som gav sig til at tænke over de her ting faktisk for utrolig lang tid siden. Vi er tilbage 600 år før vores tidsregning begynder tænkere at sige i forhold til spørgsmålet om, hvorvidt der er usynlige venner. Ude i universet. Ikke? De har den her idé om, at det kan ikke, det ikke nødvendigvis forholder sig sådan. Så er der ret mange af dem, som så siger, måske er der en eller anden, der har sparket staset i gang på et tidspunkt. Altså det vil mange godt gå med til. Eller måske er der et eller andet urprincip, som ligger nede under alting, og som sådan, men de første af de her filosofer mener, at det har nogen vilje som sådan. Altså at det vil noget. At det vil noget med os. At de er interesseret i, hvor mange gange vi unanikker, og så videre. Det er ikke det, der er sagen. Men, og disse filosofer kender vi kun i fragmenter, og fordi deres idéer er blevet omtalt. Den mest berømte, og den, som vi sikkert alle sammen i forvejen kendte, det er ham, der hedder Xenophanes. Og der er vi altså oppe i 500-tallet, før vores tidsregning. Og han, det er ham, der siger det der med, at hvis løver, heste og køer havde hænder og kunne tegne, så ville de tegne guder, der lignede løver, heste og køer. Fordi nubiernes guder, de er sorte, og trakernes guder er blåøjet. Og i det hele taget har mennesker en tendens til at skabe guderne i deres billede. Det er, guder bliver altid et billede på de mennesker, som tænker over dem. Og guder er i virkeligheden bare en refleksion af, hvordan mennesker ønsker sig, at de kunne være i en eller anden forstand. Det er en ret berømt religionskritisk standpunkt, og han er så ikke den eneste. I de næste 100 år, kulminerende i midten af 1300-tallet, så det bliver 150 år, der dukker der græske tænker op. Der er en fyr, der hedder Hippo for Samos. Han er berømt som den første, der får epitetet ateist.
Og han siger, at, at efter en nøje gennemtænkt det, så er der ikke andet end kroppen. Der er ikke nogen sjæl, der er ikke nogen guder, der er kun mennesker. Og det må de altså prøve at finde sig til rette med. Han bliver ikke populær. Dermed er vi jo så også ude på den pointe, at de her tanker er jo asociale i en eller anden forstand. Fordi samfundet, og det gælder jo stadigvæk, er opfattes som i en eller anden forstand gudkonstrueret. Altså det er guderne i antikken, der er grunden til, at nogen kan bestemme over andre, at lovene virker, at vi skal opføre os ordentligt. Alle de ting, som man også hører i andre sammenhænge i vores tid. Ikke? Hvis nogen begynder at tale om, at Gud ikke findes, så er der nogen, der siger, så begynder folk jo bare at skæve sig. Ligesom hvis læreren ikke er der, når altså, i timen eller sådan noget lignende, ikke? Så kan folk ikke finde ud af at opføre sig ordentligt. Og det er det er jo et interessant argument, fordi det er så gammelt, men det er jo selvfølgelig, rødderne er naturligvis mere alvorlige end som så, fordi de går ned i selve samfundsstrukturen. Og det forbliver de her tænkere, som sådan set er relativt uskyldige folk, der prøver på at finde ud af, hvordan verden faktisk hænger sammen, de bliver jo et problem, fordi de altså i virkeligheden siger, at samfundet ikke har nogen årsag. Og det er jo også et argument, som man hører i dag ret meget, at den ateisten ligesom er meningsløs i en eller anden forstand. Har ikke noget sted at opbevare sin årsag. Og det er altså et gammelt modargument, kan man sige, i forhold til guderne. Jeg husker dårligt det derfor. Men jeg vil bare lige... Der er så flere af de her filosofer, og det er sådan set, man kan jo ramse op, det bliver ikke særlig interessant. Men hvis man ser nogle af de gamle græske tragedier, så vil man opdage, at disse teaterdigtere, de har faktisk en meget stærk antireligiøs åre. I Ødipus af Sofokles er der en lang sang, der handler om, at eftersom guderne lyver, så bør de ikke tilbedes. Det er selvfølgelig ikke. Der har man ikke sagt, at de ikke findes. Men kun, at det muligvis ikke er så god en idé at feste så meget lid til. Selve tragedien ender det med, at gudernes sandhed bliver åbenbaret, og man skal sige, det ender godt, i den sammenhæng. Men hvis man går til en forfatter som Euripides, han blev jo faktisk også anklaget for ateisme, og måtte flygte fra et ting af den grund. Men der er guderne faktisk i stedet onde. I Euripides stykker er guderne ikke gode, og det bliver for Euripides den eneste måde, man rigtig kan forstå verden på. Så verden giver jo ikke mening, hvis guderne er gode. Se omkring. Så derfor er den eneste anden løsning må være, at de er onde. Det er faktisk en anden græsk holdning til gudernes væren, at de altså er onde. Og så bevæger vi os op til en filosof, og der bliver det lidt sjovt. Det er ham, der hedder Epikur. Han får utrolig meget betydning. Og han har sådan set ikke noget imod, at der findes guder. Det har han ikke noget imod, det må der gerne gøre. Men, siger han, hvis de er guder, hvorfor skulle de så være interesseret i os? Så hvad skulle være interessen for dem? Altså sådan ligesom, altså, hvad får de ud af det? Hvis de er guder, så har de brug for os. Og hvis de har brug for os, ja, så er de ikke guder. Så vi kan glemme dem, og de kan glemme os. Og vi behøver ikke tage os af. Det hører simpelthen ikke med til vores verden. Det kan meget vel være, at der er guder. Det kan også meget vel være, at de opfører sig sådan, som Homer siger. Fint nok, lad dem om det. Men jeg tvivler på, at de har nogen som helst interesse i os. Og det er et synspunkt, som bliver meget mere udbredt i oldtiden, end man faktisk tror. En berømt eksponent for dette synspunkt er Julius Caesar. Det gik ham selvfølgelig også dårligt, men der er ingen tvivl om, at Cæsar havde den klare mening, at guderne var, altså alt gudetilbedelse var menneskeværk, og at det udelukkende var et instrument, som man kunne bruge, hvis man havde behov for det,
til at styre verden med. Og at den, der havde indset det, stod stærkere end den, som troede i en eller anden forstand på de guddommelige. Det bliver sådan, at ved det mest berømte oldtidsritual, det der hedder de eleusinske mysterier, og der taler vi altså om sådan en religiøs institution, der ligger på et bestemt sted i Grækenland. Oprindeligt har den været lokal, meget lokal, så breder den sig til Athen, fra Athen breder den sig til hele verden, og da romerne erobrer området, ja, så bliver hele romeriet så at sige inkluderet. Det betyder, at alle betydningsfulde mennesker, og måske også endda ikke helt så betydningsfulde, de føler, at de skal indvies i de eleusinske mysterier. Og man har der et ritual, det foregår en gang om året, men det har fuldstændig ligesom pilgrimsfærd i Mekka, de har lukket efter, de har haft kvoter, og de har haft, en gennemførsel og organisation og det hele. Men man har så et råb, inden man starter mysterien på den helligste aften, der hedder, alle ateøj, epikureere og kristne, skal gå. Fordi man altså opfatter, og det er jo ikke uinteressant, man opfatter de kristne som ateøj, altså ateister, ugudelige, gudløse. Og man opfatter epikureerne specifikt som gudløse. De bliver blandet sammen i den her ene forståelse som Guds fornægter. Og det er jo ikke uinteressant. Og det er heller ikke uinteressant, at de kristne forstås som Guds fornægter. Den sjoveste epikureer, der findes overleveret, det er en fyr, der hedder Lukian fra Samosata. Vi har ret meget af hans værker. Det var sådan datidens Michael Rothstein. Han levede af at rejse rundt og holde foredrag, hvor han gjorde nar af mange forskellige ting, men især guderne. Og han har nogle ret sjove og pudsige. Han har en historie om at købe en gud. Man har sådan den her tanke om offeret. Han har sådan, hvor han siger, okay, nu bliver det så aften op på Olympen, og guderne bliver sultne, og de vil gerne have noget at spise. Og så begynder de sådan at snuse hen over de forskellige byer. Hvad offrer de nede i Eleusis i dag? Hvad offrer de over i Athen? Hvordan er det nede i Antiochia, Alexandria? Og så der, hvor det lugter bedst, der sætter de sig hen, og så modtager de så deres ofre der på Olympen. Det må så være sådan, det er, ikke? Så bagefter mødes de og snakker lidt om, hvordan det var, og hvem der havde haft fået det bedste måltid. Det er sådan den ene side. Den anden side er så, at nede, ser vi ned til offeren, så står der sådan en mand, en offerpræst, en hellig offerpræst. Fuldstændig gennemblødt i blod, som en kyklop, siger han. Ikke? Altså, det er de her menneskeædende uhyre, som vi kender fra Odysseen. Han står der og har slagtet den ene okse efter den anden, og man slagter jo i oldtiden, slagter man jo altid halal. Det er jo måden at slagte på, fordi det er jo den eneste rigtige måde at gøre det på, hvis man vil bevare kødet, at man skal fjerne blodet fra det så hurtigt som muligt. Så der er ret meget sprøjt, når man skal have halspulsåren over på de her store dyr. Så han står fuldstændig dækket blod og dækket af fluer. De er aldrig med på film, sjov nok. Men altså dækket af blod og dækket af fluer, står han der sådan gennemblødt, og så står der sådan et skilt, siger Lukian, det er sådan ret sjovt, kun den rene må komme her. Hvad så? Lukian havde også han var sådan en debunker. Der var en fyr, der hed Alexander, som havde slået sig op med en slange med menneskehoved, der hed Glaukon, der kunne komme med orakler. Og Alexander havde fundet ud af, hvordan han gjorde. Man kommer med sådan et forsejlet spørgsmål. Og så får man et svar, uden at sejlet er blevet brudt. Og for det første, så har Lukian allieret sig med en tryllekunstner, der forklarer, hvordan man kan gøre den slags. Altså bryde sejl, så det ser ud, som om det ikke er blevet brudt. Men han har også fundet ud af, at de der offerpræster, Alexanders offer- og orakelpræster, de bestikker slaverne, der kommer med de her svar til at forklare, hvad der står i. Så han forklarer sin slave, hvad der står i, at det handler om noget med lumbago eller sådan et eller andet. I virkeligheden står der i offerpræsten, hvornår bliver Alexander afsløret?
Og så, så får han det tilbage med, at han skal bruge bjørnefedtsalve eller sådan et eller andet på ryggen, og det, det har han jo så publiceret. Men, men det lykkes ikke, fordi vi ved, at Alexanders helligdom, den, den fortsatte, og man kan sige, at vidneresistens har eksisteret altid. men det var sådan set, det er sådan set de, de ikke-kristne ateister. Og hvad så med det her med de kristne og ateisterne? Nu, sagen er, at de kristne i, i de første par hundrede er ekstremt billedangste. Ekstremt billedhadende. Og næsten et hver eneste kristens skrift, der i nogen henseende henvender sig til ikke-kristne, begynder med at latterliggøre ideen om, at man kan tilbede noget, andre mennesker har lavet. Altså, det er jo sten. Det er, jo, det er jo sten, der kan smuldre, det er træ, der er rådent, det er sølv, som, jeg, som du er nødt til at bevogte, for ellers er der nogen, der stjæler sin gud. Det er, det er bronze, som ligesom de kar, du bruger hjemme i køkkenet. Der er ikke, det er ikke for alvor. Hvordan kan du kalde det guder? Hvis det er repræsentationer af guder, så er det jo en hån mod guderne at lave dem på den måde, siger de. Hvis det virkelig skulle være, og hvad så med jeres, hvad så med jeres guder? Siger de kristne, hvad med denne her, hvad med Zeus, der går i sæk med alle de her kvinder? Hvad med Afrodite, der hopper i kanen med Mars, selvom hun er gift med Hephaistos? Hvad med Hera, der bruger sex til at gøre Zeus søvnig, således at der ikke er retfærdighed, mens han lige sover? Hvad skal man forstå det, siger de kristne? Hvad er det for noget? Hvad er det for noget ævl? Så at sige, ikke? Og så må man jo så sige, vi har svar, men vi har ikke kun svarene, sådan som de kristne gengiver dem. Så vi ved ikke, hvad folk for alvor har svaret på det her. Men det, som er interessant for mig, det er, at svarene ligner jo vældig meget noget moderne. Fordi det som folk så siger, det er, statuerne, de skal ikke forstås bogstaveligt. Det er et billede, der skal minde os om nogle aspekter af guden. Det er ikke sådan, at vi tror, at statuen er guddommelig. Er der nogen, der har svaret? Og det minder jo gevaldigt om, hvis man spørger en katolik om en helgenstatue i dag, så er det faktisk det svar, man får ganske ofte. Det sjove er, at der var faktisk et andet svar i oldtiden, ligesom der er i dag, fuldstændig det samme svar, faktisk det er samme andet svar, nemlig at statuerne rent faktisk var i en eller anden forstand guddommelige, og det kunne man se derved, at de kunne græde, at de kunne bløde, og vi ved jo, at der er statuer i dag, der både græder og sveder og bløder. Så det er ikke noget nyt. Det er en ældgammel idé, at gudestatuerne altså i en eller anden forstand kan siges at have del i den guddommelighed, som de afbilder. Men det ved vi, at det var noget, man sagde. Der var en græsk filosof i 4. århundrede, som var berømt for at kunne få en bestemt Artemis-statue til at smile. Hvordan han gjorde, det ved vi jo ikke, men må ikke han har sat et lys et rigtigt sted. Altså sådan, at lyset er faldet på en måde, så det ser ud, som om den smilede. Han har sikkert haft en eller anden virkning. Vi ved jo, at man var ikke for fin til at lave numre. Vi ved, at det store Serapis-tempel i Alexandria, det havde en jordskælvsmaskine øjensynligt. Hvis man gik for tæt på huden, så begyndte templet at ryste. Og det er der i hvert fald nogen, der hævder. Det hjalp ikke, da de kristne kom og rev det ned, men det har været sådan en tanke. Men det forekommer mig igen altså at være ret interessant, at der er den her parallelitet. At man altså har de her to muligheder, enten at sige, at det er allegorisk, og det er det samme, man gør med myterne, eller man siger, at det er meget konkret. Altså, der er simpelthen ikke noget nyt under solen i den sammenhæng. Og den anden pointe, det er, at når de kristne gør nar af mytologien, og de siger, at det der med en jomfrufødsel eller gå på vandet, det er sgu for åndssvagt, så får de at vide af nogen,
at det skal ikke forstås bogstaveligt. At det er barnligt og dumt at tro, at de her historier skal opfattes direkte, sådan som de bliver fortalt. Det er i hvert fald, vi kan se, at det svar, det har de forberedt sig på, så at sige, i nogle af de her skrifter, som alle sammen hovedsageligt stammer fra 2., 3. og 4. århundrede, men især fra 3. og 4. århundrede. Altså fra 200-tallet og 300-tallet. Det løber jeg altid selv sur i. Men hvad hedder det? Det er altså det vi ser, at det her svar, at man skal ikke forstå de her myter som noget, der rent faktisk er sket, men mere som måske billeder på, hvordan mennesker kan relatere til det guddommelige, billeder på, hvordan det store, så at sige, kan så at sige gøres menneskeligt i en eller anden forstand. Sådan bliver de fortalt. Eller, og der er så den anden og meget mærkelige, men også fuldstændig, også temmelig gammel løsning, det er at sige, myterne er i virkeligheden et kodesprog. Det som myterne drejer sig om, det er for eksempel, og der er ligesom to forskellige ting. Enten er det naturen. Er I ved at være der? Jeg er bare på mødet. Jamen, det passer fint. Det passer fint. Det passer mig storslået. Enten er det naturfænomener, altså når Zeus tordner, ja, så er det torden, der skal forstås, og det er sådan en måde at udtrykke sig naturen på. Det kom der en helt religionsvidenskabelig teori ud af mange tusind år senere, eller et par tusind år senere, må jeg sige. Men det næste, de siger, det er, at det er kemi, altså rigtig kemi. Og at nogle af guderne skal opfattes, og vi ved jo, at som I er muligt så klar over, at guderne bliver jo opfattet og identificeret med dels metaller, og dels med det de kalder humører. Altså, vi ved, hvordan det er at være jovial. Så er man styret af Jupiter. Jovis, ikke sandt? Hvis man bruger kviksølv på engelsk, så har man taget det Merkur. Fordi man havde den her fornemmelse af, så man har den her idé om, at guderne i virkeligheden svarer til kropsvæsker og til humører og til sådan kemiske processer. Og dermed så får man altså den her helhed, og så får man altså forklaret. Og det jeg synes er så rigtig sjovt, det her med, at man får forklaret det er altså ikke, det skal ikke forstås bogstaveligt. Og det igen kan vi spejle os i det moderne. Ikke? Hvis man taler med præster eller biskopper i dag og udsætter dem for de her urimeligheder, der er i fortællingerne, og de er jo nødvendige for fortællingernes skyld, ja, så vil de svare præcis det samme. Ikke? Du skal ikke tage bogstav. Så, det var sådan set i virkeligheden bare hele min pointe. Og det passer mig meget godt. Tusind tak. Nu nåede jeg ikke at høre særlig meget af det, desværre, på grund af nogle praktiske ting. Du er heldig. Jeg har hørt dig ude på universitetet engang, skal jeg lige lade sige. Men så jeg vil bare lade spørgsmålene komme fra salen af. Spørgsmålene gerne, jo kort. Johannes? Ja, jeg har et spørgsmål. Jeg hører dig sige, at det er et af de bedste argumenter, som i starten hører jeg sige. Ja. Det forstår jeg ikke. Jeg starter med at sige, at jeg er artist. Du skal lige forstå. Hvorfor du mener, det er et godt argument, ikke? Så vil jeg sige, en mindre end teister, men der er mange teister, der tror på. Mange guder, hinduer, der er jo helt. Der er rigtig mange, nu taler om en god biskop, ikke? Han tror på gudfaderen, på sønnen, på helheden. Det er tre, jeg siger det bare. Det andet er, at det er jo ikke et argument, fordi at det, jeg ikke tror på Allah, det er jo ikke et argument for en tro. Nej, altså, men det er jo så... Så det er gode, bare lige for videoens skyld, altså spørgsmålet går på, hvorfor det er et godt argument i sig selv at være ateist. Altså... Nej, at sige, jeg tror på en gud mindre. Ja, jeg tror på en gud mindre. Ja. Det var det, og det er ikke et argument for... det er et argument for... Der ligger et lidt anderledes sted, end det, du kommer fra. Så vi bliver ikke uenige, desværre, havde jeg sagt. Men mit argument går mere på den, der hedder, hvordan kan du dog lade være med at tro på en Gud? Altså, hvordan kan du få det over din hjerne og din forståelse at lade være med at tro på den her Gud?
Og så pointen er den, at de kristne sædvanligvis regner deres Gud for noget lidt andet end alle andre guder. Og så de vil også helst stave ham stort og sådan. Fordi, det er jo sådan set den, jeg brugte på at trække væk. Og så sige, jeg kan lade være at tro på den ene Gud, eller lade være at tro på den anden Gud, den tredje, det er overhovedet ikke så indviklet at lade være med at tro på guder, og du er også selv dygtig til det. Så der er, vi kender ikke nogen, der ikke er dygtig til ikke at tro på guder. Men diskussionen er vel lidt bredere end det. Altså nu gør du til, er der 3, 4 eller 5 guder? Det er jo ikke det, diskussionen er. Diskussionen er der en Gud, eller ikke er en Gud? Ikke? Altså, eller er det mange? Eller er det mange? Altså, jeg synes, at hvis vi skal gå til den videnskabelige beviser, så forekommer det mig, at der er langt mere sandsynligt, der er mange. Hvorfor mere sandsynligt? Nu er jeg selv med, så jeg vil gerne høre. Men så fordi altså, det kan i hvert fald forklare de universelle problemer. Altså, hvorfor det går så dårligt. Det kan forklare, hvorfor at alle historier om guder altid er så lokale. Altså, guder er altid lokaliseret. Så hvis mennesker taler om guder, taler de altid om guder lige her. Og de tror, at vandet går under i morgen, fordi de tror, der er det i morgen og sådan noget. De tror, at man kan falde ned, når vi nu ved, at der er kun mod midten og væk fra midten. Ikke? Men der er ikke noget i morgen. Det er der hele tiden. Så lad os sige, jeg tror på én Gud, du tror på én mindre. Sidste spørgsmål. Ja, undskyld, jeg spørger. Nej, det er bare godt. Jeg tror på én Gud, du tror på én mindre, så tror du på nul guder. Hvilke rationelle gode grunde er der til at mene, der er nul guder? Altså, det er jo et spændende spørgsmål. Man kan også sige, du ligger bevisbyrden det forkerte sted, men jeg vil sige, ikke? Det er jo sådan. Jeg har en påstand. Ja, ja. Du påstand, der er nul guder, ikke? Jo. Altså, jeg synes, det er for indviklet. Jeg skal lige sige, at jeg er utrolig glad for Johannes, han kommer på Gudløs torsdag. Han er en rigtig fin fyr. Han er til også bimlende kristne, må man så sige. og jeg kender ham godt nok til, jeg må godt sige det, ikke? Ja, præcis. Så det kan blive en meget lang diskussion med Johannes. Men jeg synes, vi skal prøve, og det er rigtig fint, at du spørger. Men er der ikke andre spørgsmål i salen eventuelt? Det er med. Jeg er hverken matematiker eller psykolog. Jeg er advokat. Og inden for advokatbranchen, så arbejder man med beviser. Og det er nemlig kendt, at man ikke kan bevise noget negativt. Så sandt. Man kan ikke bevise, at noget er sket. Hvordan skulle man gøre det? Man kan bevise, at noget skete, men man kan ikke bevise, at noget ikke skete. Og det er fuldstændig det samme. Og det er også derfor, dit kommentar om, at han mener bevisbyrde, så hedder det advokatsprog, til det forkerte. Jeg kan ikke bevise, at jeg er et andet sted nu, eller hvad? Så du siger. Jeg kan ikke bevise, at jeg ikke er et andet sted. Man kan ikke bevise, at man der ikke er. Altså, man kan ikke bevise det negative. Du kan ikke bevise, at Gud ikke eksisterer. Du kan heller ikke bevise, at julemanden ikke eksisterer. Du kan tale om sandsynligheder. Men vi har et spørgsmål hernede hos Mads. Du snakkede om, hvor langt det er tilbage i ideen om, at der ikke er en Gud. Hvor langt går blasfemi tilbage? Altså, hvor langt går det tilbage kildemæssigt, at vi ved, at de har talt om, at det der, det er i hvert fald noget, hvor man bliver decideret vrede over. Det der, det er spotten, og det der er ikke. Så der er to forskellige ting i blasfemi. Og det ene er, hvad skal man sige, hærværk. Altså, at man ødelægger templer eller generer de troende. Det er sådan den ene form for gudsbespottelse. Og den anden, den mere filosofiske, den går faktisk tilbage til Hippo, som jeg nævnte før, Hippo og Samos, i 500-600 før vores tidsregning. Jeg har faktisk skrevet det. Noget kan jeg aldrig huske. Vi er i 400-tallet sidst, altså først i 400-tallet, før, lige efter 400-tallet er begyndt, før vores tidsregning, 490'erne. Og han bliver anklaget for blasfemi. Og som jeg nævnte, så er pointen jo den, at det at sige, at guden ikke findes, er det samme som at sige, at samfundet ikke er legitimt. Og derfor er det så at sige problematisk. Men det er det, folk er sure over. Ikke at de siger, at guderne ikke findes. Altså, så det er lidt indviklet. Altså, men det er rigtig, rigtig spændende spørgsmål. Det som antik lov kan meget bedre lide ting end tanker. Altså det der med at gøre noget
ulovligt, det kan de bedre lide at dømme om, end de kan dømme om lige at dømme om, hvad folk de har tænkt og sagt. Altså, men selvfølgelig, de slår folk ihjel for ting, de har tænkt og sagt, ikke? Men det er ikke noget, de er glade for. Fordi de var alligevel nødt til på en eller anden måde at strukturere et argument og tage sådan en længere snak om, hvad det var, han havde gjort forkert, og så få argumenter på det. Det tror jeg ikke er nødvendigt, fordi jeg tror, at argumentet for gudene findes er, at templerne er der, og der er kul for dem. Altså, det er en idioti at sige, at guderne ikke findes. Så sidder derovre. Jeg ved, at julemanden bor på Nordpolen. Ergo, må han findes? Altså, ja, jeg ved, hvordan han ser ud. Hvordan kan jeg vide, hvordan han ser ud, så han ikke findes? Og vi har et spørgsmål fra Sonny her. Har du nogen kommentarer til tidligere Kristusfigurer med lignende Kristuslignende træk, eller tidligere Noah'er med... Altså, det spændende er jo, at de kristne ikke synes at have billeder før 500. Altså før kristendommen bliver romerrigets eneste tilladte religion. Så, og det synes jeg, det bliver jo en frygtelig, noget de skændes voldsomt om i løbet af 600-tallet. Det her med ikonoklasmen og billedknuserne og billedtilikonodulerne. Det kan jeg mene, nå, okay. Det er med tidligere frelser, som alle sammen er født den 25. december af en jomfru og døbt og, norm, altså, og at... korsfæstet og opstiget på tredje dagen. Tidligere kristuslignende figurer. Altså andre messias ja. De findes, det er der ingen tvivl om. Lige præcis som det er så. Jeg kender ikke nogen, der er så præcise som den du kommer med. Men Jesus er jo, altså, Jesus er jo en tvivlsom skikkelse rent historisk. Jeg ved ikke, hvornår han levede, og jeg ved ikke ret meget om ham. Men altså, vel har der været andre messias. Så det er jo et, så Kristus er jo bare et ord, der betyder, at man har fået brillantine i håret. Så det er sådan, de har hørt det i den græske verden. Når folk har sagt, at de var kristne, så de har hørt det som brillantinebørnene eller brillantinemenneskene eller sådan noget lignende. Fordi krisma, salve, hovedsalve, det man, altså brillantine. Der kommer en forklaring, ja. Jeg var bare helt lost. Ja. Men det betyder så også, at det er kroningsritualet. Okay. Ja. Så det er derfor, at det bliver brugt. Salvelsen. Ja. Salvelsen. Ja. Vi kan nå et enkelt spørgsmål til. Det er Frederik. Jeg vil godt tænke mig, Morten, at sige tak for din friske tilgang til det her emne. Og så trække det lidt op til nutiden og universitetsverdenen. Du er sociolog, og hvordan oplever du religionskritikkens tilstand inden for den sfære, altså inden for de bløde videnskaber, kan man sige. Hvordan synes du stemningen er? Du virker som en frisk en fra... på den tid, hvor man kritiserede religion, og du stadig gør. Hvordan er stemningen? Og vi er ikke så mange, så du kan tale frit her. Nej, men det er ikke problematisk. Det er mere det der med, altså, jeg synes ikke, jeg har lagt mærke til mange store forskelle. Altså, du antyder ligesom, der er en udvikling, og så må jeg også lige skynde mig at sige, at jeg er jo religionssociolog. Og det betyder, at jeg er ikke rigtig sociolog. Jeg kommer ikke over fra kommunehospitalet, jeg kommer ud fra KUA, ikke? Og nu har vi lige teologi lige flyttet derud. Men altså, bortset fra det, så oplever jeg, synes jeg, at vi på humaniora generelt har det, som vi kalder en teknisk ateistisk forhold til at gå til tingene. Altså teknisk ateistisk betyder noget, det ikke har noget med vores indre liv at gøre, men fuldstændig på samme måde som det subvidenskabsfolkene jo ikke kan operere med Gud. Fordi hvis de begynder at gøre det, så behøver de ikke undersøge noget, fordi så kan det jo blive omvendt i morgen, hvis han knipser med fingrene. Ikke? De er nødt til at gå ud fra, at han holder, hvad han lovede efter syndfloden. Fra nu af vil jeg overholde naturlovene, siger han. Jeg vil ikke udslætte mennesken igen. Hvilket ødelægger Johannes åbenbaring lidt, men det er så en anden sag. Men altså, jeg har ikke oplevet... Ligesom hvis du spørger mig på noget helt andet, nemlig nu snakker vi om sex lige til start med, ikke? Altså, jeg har oplevet en nypuritanisme. Den ser jeg. Den, men jeg har ikke oplevet en tilsvarende, hvad skal man sige... Altså, i mit fag respekterer vi religion, vi lever af det.
skal lige huske. Altså, det er vi ikke, altså, I har lov til at være betydeligt mere religionsfjendtlige og mere religionsuforskammede, så at sige, end vi har. Men det betyder jo ikke, at vi er religiøse. Altså tværtimod måske, det er faktisk vanskeligt, tror jeg. Men der findes folk, der kan være, have mit fag og være religiøs, men det er ikke nemt, vil jeg mene. Det vil kræve efter min mening lidt hjernegymnastik. Det var et indviklet svar, det blev aldrig rigtig noget rigtigt svar, men det er, hvad jeg kan klare. Jeg synes, vi skal give ham en kæmpe stor hånd til Morten Marker her. Tak for det svar. Og så tager vi lige en kort pause, hvor vi lige kan få luftet lidt ud, og man kan tage en øl ude i baren. Jeg skal lige sige fra Charlotte derude, som er en af ejerne, der jo låner det her sted til os gratis. Rigtig sødt, at hun er alene på vagt, så hvis I vil søde at tage et glas med ud til hende, så at hun ikke bliver sådan helt overdynget, så vil hun være rigtig glad for det. Og husk endelig, at der ligger formularer heroppe, man kan skrive under på den her omskæringsparagraf, hvis man har lyst til det. Og så ses vi her om 10 minutter.